Mit navn er Kvist, og jeg er en trold. Og hvorfor bor jeg så i en tungt befæstet overlevelsesbunker? Fordi lige uden for mit dør lurer der et mareridt. Ved navn Poppy. 5, 6, 7, 8! At lave tegnefilm er jo meget mere skuespil, og det har jeg ligesom ikke prøvet før. Og det var også en af grundene til, at jeg sagde ja, fordi det har været en fed udfordring, og det har været fedt at prøve at stå derinde og spille skuespil. Ikke? Og så var det bare en kæmpe oplevelse at sidde inde i biografen til premieren og se den her film. Det var jo ligesom optaget i dele, som var ikke rigtig hang sammen. Så at se historien kronologisk og sidde og se filmen og se historiens sammenhæng, det var super, super fedt. Stars shining bright above you. Virkelig? Seriøst? Flere sange? Yes, seriously. Singing helps me relax. Maybe you ought to try it. Jeg synger ikke, og jeg slapper ikke af. Det er sådan her, jeg er, og jeg kan lide det. Og jeg kan også godt lide en lille smule stilhed. Man skal gå ind og se Trolls, fordi det er en mega, mega sød fortælling med en masse fede pointer og moraler. Og den handler basically om at være optimistisk og være positiv. Og jagten på lykke er noget af det aller vigtigste. Men man har også brug for et gram realisme og pessimisme en gang imellem. Inside my bones, it goes electric, baby, when I turn it on. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet.